Hej, papi. Det er en god dreng. Lad du mærke til, hvor han lignede dig? Synes du? På en prik. Det gør han faktisk. Har du ingenting forstået, knægt? Den døde har ikke noget mod at yde lidt underholdning, professor Bunter. Den, der ikke kan tage patologien alvorligt, kan ikke tage livet alvorligt. Undskyld. Jeg har snakket lidt med Dr. Krogshov om at gå med her på laboratoriet. Jeg skulle have været med ved operationer i dag, men jeg kan altså ikke klare det. Han mente, at det her lige måtte være et sted for mig. Hvis du skal være læge, så skal du vel på et eller andet tidspunkt være med til operationer. Ja, det ved jeg godt. Bare ikke i dag. Okay. Du kan hænge din frakke derovre. Tak. Det gælder slet og ret om at bruge hovedet. Mit navn er Lars von Trier. Jeg ønsker dem alle en rigtig god aften. Og forresten skulle de drage sig riget igen og ønske på ny at bruge lidt tid sammen med os, så er jeg stadig velberedt på at tage det gode med det onde.